Philip. Hands up, motherfucker. Oh shit. Hvad skete der lige med dig? Hands up, motherfucker. Hvad? Ja, jeg hopper. Ui! Bjørn! Okay, vi tænker på det. Risk it. Det er fint. Kør lidt til venstre, og så ret op. Lidt til venstre, ret op. Moses, kick mig, bro. En eller anden dræber ham. Kick mig, bro, altså. Jeg kan ikke, dreng. Jeg kan ikke dræbe ham. Jeg har lige dræbt både Tristan og ham. For helvede, Tristan. Jeg skal dræbe ham. En eller anden finish ham nu, altså. Dræber mig en. Jeg dræbte ham en gang. Nej. Hvordan er det her? Hvad har du gang i? Bro. Jeg må... Jeg tror, hvad for... Okay. Hvordan er det lille sejlet? Hvad laver du? Jeg skulle ikke have min bil til at få nogle flere tæsk. Oh shit. Shit. Jeg ser vendt mig om på at se dig, og så løg jeg selv. Hvor blev min motorcykel af? Oh my god, Tristan. Oh my god, jeg er helt molested. Boy, sådan herude. Where are Jeg kender i den område. Siger til ham, ghost room er her, og så spørger han, where is the ghost room? Altså, where are you? Hvad sker Jeg der? har lige sagt det der. Nå, fandt I ghost roomet? Og jeg kan se jer. Basketballbanen. Kig op på motellet. Dreng, kig op på motellet. Nej. Det er fandme godt. Nej, Mikkel. Det kommer her. Nej, er du seriøs? Hey, Tristan. Er du seriøs? Jeg er død, kan du... Tristan, jeg er død. Bro, det er lidt værre for Philip, hvis ikke du så, hvor han fløj hen. Mikkel! Philip, er du okay dernede? Hvor fuck er han? Kan du høre ham? Oh shit. Fuck. Oh shit. Oh nej. Oh nej, Mikkel. Mikkel, please ikke gør den fejl, jeg lige gjorde. Mikkel! Jeg er okay. Okay, godt, jeg hørte bare en eksplosion deroppe. Ja, Philip. Tristan, Ja? er du okay? Eller kan du... Nej, jeg er ikke okay. Halvdelen af mit bar er ikke en eksplosion, og den anden halvdel det er brækket ben. Jeg hører på Philip. Luk! Ja, der kommer en bøje på den anden side. Og så gider jeg ikke gå den vej. Oh! Nej. Motherfucker! Oh my days! Fuck dig, Philip, for helvede. Ja, no shit, der er en grund til at prøve at gøre det, bro. Der er en grund til at gøre det. Nej! Jeg kan ikke lide
Åh, shit, jeg fløj lige til den anden ende af bilen. Hvad ramte jeg? Et træ. Nej. Okay. Jeg skal nok være dit bak her. Okay, så... Du kan også bare vente om. Det er også... du har masser af plads til at bakke der. Du har masser af plads til at bakke der, hvis det. Det er, hvor du kører den der. Jeg er mere comfortable med, at jeg bakker ud mod vejen, var. Philip, pas på! Philip! Du kan lige Philip noget! Wait! Jeg kan stadig den her efter dig, bro. Jo, What happened? I vil samtidig, eller hvad? What happened? Hvad? What the fuck just happened? Du røg ud? Eller hvad? Jeg ved ikke, hvad der skete. What the fuck? Du er ikke inde mere. På de har gået ned, og så ser du bare. Man kan sige, at jeg crashede, men på samme tid ikke, for jeg... Men... What the fuck? Fucking snipe! Hej Tristan. Fucking snipe! Er der. Hvor Philip Philip han nåede lige præcis at se ham. Jeg så en kastede den, og så fucking døde han bare. Fuck, det så godt. Ja, Philip. Og du put tilbage igen. Put tilbage igen. Jeg fik det. Put tilbage igen. Hvad er det kortet igen? Dreng! Wow! What? Bro, hvad laver du? Fuck, nogle crazy overarm, du har. Bro, du står og boller væggen. Hvad sker der med din mikrofon? Hvad? Bro, kom ned derfra. Det kan jeg ikke. Det kan jeg gå ikke engang lige nu. Jeg går ikke engang. Du står helt stille. Så, hvad missede jeg? Philip stod, eller hvad? Det var da sygt også. Det var også bare synd for ham. No! Stay away from me! Stay away! Stay away, you demon! Karma! Oh, the karma! Criminal scum. See you around. Kom her, din satan! Ja! Kom her, din fucking Adam! Ja, hvem fuck tror du er, hvor? Du skal fandme ikke bosse os rundt. Jeg stopper en speed, dreng! Dreng, jeg holder bilen. Bro, ja, vi er ikke særlig gode venner, bro. Philip, vi sidder og wheelier den. Vi sidder og wheelier hans bil. Drenge, vi er gået fra at være neutrale med dem til Vi har stoppet politiet for at komme forbi. Bro, vi glæder den her bil for sindssygt lige nu. Jeg kommer der ind under den, bro. Jeg sørger. Oh shit. Og vi står der på huden. Vi står der på toppen, på huden. Det kommer der ind under den. Oh shit. Okay. 2 seconds later. What the fuck? Hvad har du gang i, bro? Jeg prøver at hoppe over den. Det ligner ikke, du bare gjorde rundt. Det er som om det er dit skateboard. Altså, jeg sværger, du kickflipper på en bil. Hvad er du gang i? Kickflipper for vild! Du er ikke med. Det var ikke med vilje, imens den læner sig op ad et busstopsted. Oh my days. Jeg har sådan 2 eller 3. Godt. Er du
for nogle fucking venner, jeg har, jeg svæver. Hvilke venner? Du skal ikke Fair svare nok. på det. Hvilke venner? Så vi er fucking døde. Oh my days. Han skal lige slukke tørsten. Jeg hører bare sådan en bølgeplasken over dig. Comedy! Okay, kan du blive ved? Damn! Dræber du Armsin? Armsin er forsvundet, bro. Nå, han bare skrevet det helvede til. Ja, det er det, jeg sagde. Nå. Jeg ved ikke, hvor fucking er blevet af. Gad ikke, nå. Bro, min Locksnet. Nej! Bare se, jeg... Shit, men jeg kan høre den igen. Jeg kan høre den. Og så vendte jeg mig om, ikke? Og så kunne jeg bare se den. Oj, bro. Er I klar? Jeg er klar. Go. Philip, kom ikke med. Philip, kom ikke med. Kom ikke med. Bro, Philip, kom ikke med. Who gives a shit? Oh my god, bro, det glitcher herovre. Hvad sker der? Jeg tror ikke, den har Se den der lin der, bro. Den der lin der. Bro, Philip er der long gone, bro. Der er sikkert til at ske noget. Jeg prøver lige at trække i ham lidt. Der sker sgu ikke sådan. Nej. Perfekt. Søg!